Halløjsa, så er idioten og kraftedende igen. Ja, han er så. Vi skal nemlig til noget meget så spændende og eksotisk. Ja, jeg har i dag fået en pak over fra Sjælland af. Ja, det har jeg nemlig. Over fra Holbæk. Nemlig, ja. Pau, han er nemlig givet og sin pakke. Nemlig så. Det er sådan en pakke her. Auto. Dokstor. Nemlig så. Lad os så se, hvad der er i den her fine kasse her. Ja. Det er nemlig en unboxing. Og det der i, det skal vi prøve at smage på et andet tidspunkt. Nu skal vi bare lige have en unboxing for at vise, hvad der er i. Og lad os se en gang. Nu snitter jeg lidt i det. Så lige kan få den pakket op. Nemlig så. Den pakket op i døren der. Jeg er godt tæppet fast her. En god pav. Nemlig så. Så vi den op, så har jeg lige brugt op i hovedet på mig. Eller noget. Sådan der. Der kan vi ned til den. Der er aviser. Og hvad har vi her? Her har vi sådan en... Der er nogle nudler her. Der skal jeg lade noget kogevand nedover. Og se, hvor det brænder ud af munden på dem. Så det kunne godt være, at det var noget, der virkelig rev lidt i det indre, når man spiser det. Så den gemmer vi lige. Hvad har vi ellers? Så har vi sådan en Lella Fanta. Fanta med grebsmag. Nemlig så. Det bliver rigtig lækker at prøve smag. Det gør jeg så på selve prøvesmagningen sker jeg så på streams i Josh Chatting. Nemlig så. Og hvad har vi så her? Der står Gazoos. The taste of what? Turkey. Eller hvad er det for noget? Det er jo spændende at så smage, hvad det er for noget det er. Den er fint tempereret. Så den sætter vi lige til side her. Ruder lidt i kassen her. Fanta med fersken. Det skal nok være en god kombination. Jeg er sikker på, at den smager rigtig godt. Den stiger vi lige ned på gulvet i gang. Nemlig ja. Så er der mange skumbariser, der bliver krullet sammen her. Og der er så endnu en her. En japansk Pepsi-Cola. Pepsi er så et eller andet tegn, jeg ikke rigtig ved, hvad er. Det ligner sådan to gange E'er, der bliver sat sammen til noget kunstværdigt. Sådan der. Men jeg har et kvalificeret gæt. Den smager nok bare som almindelig Pepsi. Bare sådan et gæt. Og vi har også sådan en her. 3 gange spicy. Det er også noget, jeg skal prøve at smage på stream. Det er naturligvis på... Det bliver højst sandsynligvis på twitch.tv/slagerfrom.dk eller også på twitch.tv/slagerdj.
Ja, måske begge dele. Hvem ved? Alt er muligt. Men det er nok på slagerfrom.dk-kanalen, tror jeg. Fordi altså, der kan jeg jo så lave VOD og så videre. Og det kan også blive brugt på andre medier. Der er sådan lidt dobbeltplast her. Og når den er pakket ind en gang til, så er nemlig en dobbelt unboxing. Og hvad er det for noget? Ja, det hedder Vimto. Det er sådan en frugtsaft af den art. Det er rigtig spændende. Ja. Glæder mig til at prøve at smage den. Det fortjener en video for sig selv nærmest. Det er noget bobleplast. Canada Dry Ginger Ale med lemon. Ginger Ale. Spændende. Det er nogle rigtig spændende sodavand, du sendte til os, Pau. Og så er endnu en her. Mango Nectar. Ja. Mango Nectar. Der er simpelthen bare panten er tryk på dåsen, så. Ja, nydes iskold. Skulle jeg lave en prøvesmagning samtidig med den her, så skulle nok den her være afprøvet. Fordi jeg er så vild med mango. Og som bonusinfo, så når jeg kommer ind i mit rækkehus, så lugter det, dufter det af mango, fordi jeg så en duftfrisk opper. Med mango. Ja. Det var vist også, det hvad der var i kassen, lige over en helvedes masse af aviser. Skal jeg lige om jeg har i her. Og jeg slutter videoen med en prøvesmagning. Så vi prøvesmagning i den her video her. Det er den der med mango her. Mango Nectar. Der står nydes kold. Tamek har lavet den. Lad os lige prøve at høre dig her. Dufter godt. Sådan der. Det smager godt. Og nu kan vi også lige have sit situation med. Kom her, Luca. Du skal også være med i videoen. Og se, hvad vi har her. Her er lille Luca. Se, hvor glad den ser ud. Se, Luca, du er på. Du er med en unboxing. Ja. Og det er alt, hvad jeg havde på programmet her. Og husk, like videoen. Subscribe til mig. Og put en kommentar ind i kommentarfeltet. Og det vil jeg vise se her i unboxing. Det kommer der prøvesmagninger på. Prøvesmagningsvideoer. Og så har jeg hørt at sige, som altid, happy streaming! Ciao!